skal sige noget ganske kort om Center for Dansk Jazzhistories Venner, som er en forening, der blev stiftet her for to timer siden. En forening, som har to sigter, to formål. Det ene det er at være med til at skaffe det økonomiske fundament for jazzcenteret i kraft af medlemsbidraget. Og det andet det er at fungere som ramme omkring nogle masse praktiske aktiviteter i forbindelse med jazzcenteret. Forskellige arbejdsgrupper, som arbejder med jazznet, radio, lyd- og videooptagelser, pladevendeklubber eller pladebytteklubber, PR-udvalg, redaktionsudvalg, som udgiver ordbøger, opdaterer hjemmesider og den slags ting. Og så et udvalg, som arbejder med arkivet og arkivmaterialerne, som vi har her. Så som medlem af foreningen kan man vælge at være passiv medlem og så komme og nyde de medlemsfordele, der er ved at være medlem. Eller man kan være ydende medlem og deltage aktivt i de her ting. Det er fuldstændig frivilligt. Men som medlem af foreningen, der har man uanset hvad direkte adgang til samlingerne, til at benytte samlingerne, hjemlåne materialer osv. Man har adgang til alle vores offentlige arrangementer. Man kan købe jazzcenterets bøger og udgivelser her, som I kan se, til favørpris, og man modtager så også et årsskrift, jazzcenterets årsskrift med forskellige artikler, nyt fra arkivet osv. Og endelig har man ret til at botanisere i vores rådekasse med alle de ting, Som vi får i overskud af bøger, CD'er, EP'er og så videre. Så der er mange gode grunde til at have sådan en lille venneforening. Jeg skal præsentere